Vi har for alle sammen fået et kvalitetsløft, både i vores interne processer, men også i vores salgsprocesser. Med Microsoft Dynamics CRM kan e-tapper nu yde en bedre service over for kunderne. Virksomheden er en af Europas førende, når det handler om at designe, udvikle og producere unikke gulvtæpper af høj kvalitet med miljøet i højsædet. Før i tiden havde vi et CRM-system, som var forskelligt fra land til land og fra afdeling til afdeling. Den måde, vi håndterede vores kunder og den information, vi fik omkring vores kunder, var på mange forskellige niveauer. Det var et problem for virksomheden, som producerer 5 millioner kvadratmeter tæpper om året, blandt andet på denne megaprinter, som farver tæpper med 48.000 dyser. Efter grundig research valgte e-tæpper, at Proactiv skulle stå for den nye CRM-løsning. Proactiv tog bolden fra starten af og hjalp os igennem hele processen. Man kunne sagtens mærke, at de havde en erfaring fra tidligere, fra andre cases, så det var en stor hjælp, og så var det ikke det, man skulle bruge ressourcerne på. Udover et brugervenligt og overskueligt CRM, som sælgerne er glade for at bruge, er der også en sidegevinst. Vi har fået et enkelt reklamationssystem, som alle medarbejdere let kan sætte sig ind i,